Hej, jeg hedder Thomas Lucienta, og jeg har lige udgivet en sang, der hedder Sexy. Sexy handler om egentlig at være sexy og være confident i ens egen krop som person. Og egentlig ikke give en fuck om, hvad andre tænker om en. Bare være en selv. Og jeg skrev den her sang på et tidspunkt, hvor jeg bare havde det så dårligt i mit eget liv. Det var faktisk på vejturen hjem til Paris, at jeg skrev sangen. De første tekster kom op, fordi jeg havde sådan behov for en sang, jeg havde behov for en sang ligesom den. Og det var derfor, jeg var sådan, I'm gonna text this, fordi jeg var sådan, det har jeg behov for, og det var en virkelig lang tur, fordi vi skulle tage toget, og der var nogle stop og sådan noget, så det var bare ekstra lang tid, så derfor havde jeg også tiden i Paris, og da vi var på vej hjem til at skrive sangen, og jeg er blevet så glad for den, og så stolt, og så jeg glæder mig rigtig meget til, hvad I tænker om den. Den er ude på alle streamingtjenester, så hvis jeg var jer, vil jeg bare lige gå ind og lige lytte til den en gang, og så se, om I kan lide den eller ej.